Jeg hedder Leise Hestbæk, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan forny din hud på 5 minutter og føle det, som om du har forladt en skønhedsklinik. Jeg tager lige brillerne af. Inden jeg laver behandlingen, har jeg renset mit ansigt med exfoliant scrub for at fjerne de døde hudceller. Det er altid vigtigt for at få mest muligt ud af behandlingen. Så tager jeg en pre-treatment gel her, som indeholder vanilje og havalge og morgenfrue, og den smører jeg i ansigtet. Og lidt ned på halsen også. Sådan. Jeg beholder så gelen på, fordi man skal være fugtig på sin hånd. Så tager jeg Galvanic Spa-apparatet og trykker på 1, så er der 2 minutters behandling. Jeg skal være fugtig, og jeg holder her, og så kører jeg her. Og det er selvjusterende strømme. Den har selv fundet ud af, hvor meget jeg skal have af behandling. Det kunne I høre, den sagde bip, bip, bip. Det er lidt forskelligt, hvad den siger der. Så kører jeg her opad, og den siger bip hver 20. sekund, og det betyder, at apparatet det arbejder. Hvis det ikke siger noget, så er der noget galt. Du hører, det siger det igen. Her kører jeg, og den arbejder de her produkter, eller den her gel ned i huden. Gelen, den er negativt ladet, og apparatet, når det står på 1, er negativt ladet. Negativ frastøder negativ, og det kommer ned i huden. Du kan køre lige så tæt på øjet, som du vil her, som jeg gør her. Over næsen her. Og ned på halsen. Op i panden her. Det er ikke noget, der går under hovedet, det er faktisk meget behageligt. Vi hører, den arbejder endnu. Det her er et fantastisk alternativ til Botox og Restylane. Så sagde den bip, bip, bip. Slukker jeg apparatet her, og så tør jeg det af. Jeg skyller det under noget vand, tør det af. Den negative gel skal af, fordi nu skal jeg have noget positivt på. Så tager jeg af her i ansigtet med en opbredt klud. Så tager jeg min treatment gel og kommer på. Og den indeholder aminosyre, magnesium, arganin. Og den er positivt ladet. Og ned på halsen her. Og skal stadigvæk være fugtig på min hånd, så jeg beholder gelen på. Trykker her på 2, og så er der 3 minutters behandling. Og så kører jeg på samme måde. Og positivt frastøder positivt. Nu er apparatet også positivt, nemlig når der står på 2. Og så kører jeg her. Og så trækker den negative op, og det positive ned. Og det strammer op i din hud. Det er en behandling, jeg tager 2 gange om ugen. For at holde min hud så pænt som muligt. Og med den bedste udstråling. Sundeste hud. Den øger simpelthen mit huds potentiale.
har det sådan, jeg har ikke noget mod at blive ældre, men jeg vil helst ikke se ældre ud. Sådan kan det være, I også har det. Mange af os bliver 100, så det er rart også at se godt ud de sidste år i ens liv. Jeg kalder det her hudplejens iPod. Som jeg synes faktisk burde ind i alle hjem, fordi at du kan bruge den til så mange forskellige ting. Det er også den, jeg bruger til at få mere hår på hovedet, jo. Og den kan bruges til smerter, så der smerter et sted. Det er som sagt 3 minutters behandling her, så det hele varer kun 5 minutter. Og 5 minutter offer på sig selv, og så føle sig rigtig godt tilpas. Så du kan høre, her er den færdig. Jeg trykker på 0, tørrer den af og tager en opvredet klud igen og tørrer mit ansigt af med der ikke kom ned i huden. Og derefter bruger jeg skin toning til lige at det var sådan set det, og nu vil jeg ikke lige vise mig, hvad jeg ellers vil. Jeg vil lige vise, hvad jeg ellers gør, men det behøver ikke at bruge tid på at se. Derefter så tager jeg min yndlingsserum her fra Nuskin, også med Agelok-teknologien i, og min dagcreme og min make-up creme. Og så er jeg klar til at gå ud i verden. Ha' en god dag.